Hej, jeg hedder Christoffer, uddannet som klinisk tandtekniker og har åbnet Ganium sammen med min samarbejdspartner Joachim. Den har vi åbnet i 2021. Jeg har tidligere været hos en anden klinik, anden praksis, hvor i samarbejde med dem åbnede jeg også flere. Og en ting, der gik igen, det var, at vi simpelthen ikke havde tid til vores behandlinger. Der var for meget pres på, og derved så fik Joachim og jeg den her geniale idé i at åbne vores egen. Altså som patient hos Ganium oplever man en start, hvor man bliver taget godt i hånd om til at starte med. Vi sætter os ned og bruger god tid på at forklare, hvad der er op og ned. Hvad man har behov for, bliver der lyttet kraftigt til fra vores side af, sådan så vi kan finde frem til, om produktet, det man nu engang søger, er det rigtige produkt og det rette lige til den bestemte patient. Vi hos Ganium står altid for at inddrage patienten og tandlægen sammen til at lave den her behandling. Så det vil sige, at som patient så skal man altså forvente, at det er os, der tager styringen, og vi simpelthen planlægger den her behandlingsplan i samarbejde med jer. Så husk, at alle behandlinger starter med en gratis forundersøgelse. Så kontakt os på vores hjemmeside og udfyld formularen eller ring til os.